Det her, det er min pisseirriterende lillebror. Det her, det er min mor Birke. Det her, det er min fede far Niels. Velkommen til Jyttekrig. Jo, Dawn! Jytte og hendes yndlings stripperklub er taget til den engelske by London. Se her, ser vi verdens største stripperklub. Gud, hvorfor er de alle sammen så meget tøj på? Er du fucking dum i hovedet? Det skulle da først i aften, I åbner. Nå, whatever. Fucking kolorter. Nu går vi over og røver dronningen. Det er det fucking grimme palads, som dronningen bor på. Nid. Hvad fuck ved I mig? Jeg vil bare lige høre, om du er sådan en dronning, ikke? Det er jeg. Jamen, må mig og mine 30 stripper så ikke godt komme ind og strippe lidt for dig? Og sådan skyde dig i hovedet, for vi kan altså ikke særlig godt lide dig. Jamen, så er jeg velkommen. Vi ses derinde. Fuck ved I mig nu? Det har du sgu da også sagt. Vi besøger bare stripperne i dag. Må vi ikke nok lige stræbe dig? Det må I da godt, men først skal vi lige have en tur i Lunder. Så kom med. Hurra! Her ser vi en virkelig grim bus. Gå da væk, det er min bitch. Gå da væk, det er min bus. Nej, jeg vil ej. Jo, jeg og din dronning. Nå, hvorfor skal jeg så meget for smået? Hvor så kære? Når dronningen beder en om noget, må man adlyde. Hop i op på det øverste dæk. Der er trapper ind i bussen. Stop. Ugly bus har pladser øverst. Jeg er dronning, og jeg er meget sejere end jer. Skal nu tager vi hen til Big Ben. Det her gamle bras kalder vi Big Ben. Næste ting er en virkelig grim bro, som jeg kan udtale. Vi skal køre over broen for at komme videre på tur. Skrig dog væk fra min bro! Hvad for fuck kan vi ikke komme igennem? Altså, jeg er ligesom dronningen der. Ved du ikke, hvem jeg er? No shit, Sherlock! Hold fast, mig junger, for nu er det kraftedet med striberne at køre. Bussen hænger oppe på broen. Flot, klamme fucking ko. Jeg har en idé, striber. Nu går vi fandme alle sammen over til den ene side, for så kan vi overleve. Dronningen er god til at køre busser. Nyder i turen med stripperen-bæren. Beautiful. Er du nu stolt nu, spidser? Meget vigtigt at have en paraply med, når man besøger London. Næste sted er Trafalgar Square. Hatter, det var en skam. Trafalgar Square er fyldt med vandpytter. Men vi elsker vandpytter. Røven. Det ser så skægt ud. Og man har jo taget sine gummistøvler på. Dronningen elsker at hoppe i Londons pytter. Alle elsker at hoppe i Londons pytter. That I spit and I hit on a sammy. Y'all know I'm a freak. Handcuffs, leashes. Switch my wig, make him feel like he cheating. Put him on his knees, give him something to believe in. Never lost a fight, but I'm looking for a beat. In the food chain, I'm the